siger T. Du er dygtig, Clara. 2. Der står 2. Det er flot. Og så står der U siger nej. T. Y siger Ja. Å siger Det her, Å. det er Ø. Ø siger tø. Det var flot. Der står nemlig tø. Hvad tø? Ja, hvad gør snemanden? Det tør. Han tør, ikke? Fordi solen skinner på ham. Og hvad er det sidste ord, der står? Du. Der står tog. Det vidste du allerede. Kan du sige dem herovre igen? Kan du sige de her ord igen? Ro. Ja. Svar. Nej, du skal ikke gætte. Å. Nej. Kan du huske, hvad vokalen hedder? Nej. Den der hedder U. Ja. Siger ru. Ru. Ikke? Svampen med ru. Og hvad står der den næste ord? Å siger ro. Ja, det er rigtigt. Og hvad mere? Se. Og hvad mere? Sig. Kan du alle sammen? Hvad står der? Å siger Nej, hvad er det for en bogstav? Å siger so. Det er flot. Det er flot, Clara. Og sy. Og ø. Sø. Der står nemlig sø. Prøv lige at kigge på mig. Hvor gammel er du, Clara? 5. Det var flot.